Kommunaldirektør Anders Hvid Jensen, godt nytår. Tak i lige måde. Da du stod nytårsaften og gjorde status over det år, vi har været igennem i 2012, hvad tænkte du så særligt over? At mine første tanker gik selvfølgelig til det private, og de venner, jeg var sammen med. Men når så det bliver sådan mere arbejdsrelateret, så tænker jeg tilbage på et rigtig, rigtig godt 2012, hvor vi har nået rigtig, rigtig mange flotte resultater her i Ishøj. Og det kan man jo som direktør i sådan en firma kun være rigtig glad og stolt over, at medarbejderne har præsteret det, som vi kunne ønske. Det har jo været særlige udfordringer, fordi at det her ord krise jo blev nævnt igen og igen og igen. Mm. Og det betyder jo også, at man bliver nødt til at se på tingene på en ny måde, hvis man stadigvæk vil have et højt serviceniveau. Så hvad har særligt været en udfordring for Ishøj Kommune? Jamen, når der er krise, så kigger man i butikken igen. Kan vi gøre tingene smartere, enklere eller på en eller anden måde? Og det giver jo plads til forandring, og det er altid en udfordrende ting at tage fat på. Og jeg synes, vi har formået at gøre forandringen til noget positivt, både for organisationen, men også for byens borgere, hvor jeg synes, vi har formået at levere det, vi skal, når vi får flere ledige, som vi jo tragisk nok får i en by som Ishøj. Men vi har lige formået at fastholde et flot serviceniveau på alle de øvrige driftsopgaver også. Og så har det jo også været en tid, som har budt på nedskæringer. Så hvordan er det som kommunaldirektør skal gennemføre sådan en proces? Nedskæringer er en del af hverdagen. Man kan også kalde det omstruktureringer, fordi vores budget er som sum ikke blevet mindre end de tidligere år. Tværtimod så vokser vores budget jo i kroner. Vi bruger bare penge andre steder end i de tidligere år. Og det er klart, for nogle områder betyder det, så der kommer færre penge, men så er der flere penge et andet sted. Og det er klart, at de steder, man skal skære ned, der skal man jo gøre det med omhu og forståelse for, hvad det, der er vigtigt, der bliver tilbage her. Og det synes jeg er. Og nu kan jeg sagtens sige, at jeg har gjort, men det er jo vores organisation, der har gjort det. Jeg er jo bare en del af det. Så det synes jeg, at vores driftsteder, vores organisationer på Rådhuset formår til fulde. Har du været positivt overrasket over nogle af de idéer, der måske er kommet undervejs for, hvordan man kunne gøre tingene anderledes? Jamen det er man da. Altså der er jo ting, der opstår, som man tænker, hold da op, det var da en god idé. Hvorfor kom den ikke for et år eller to eller tre siden? Sådan vil det tit være. Og sådan har det også været i 2011 og 12, hvor der er nogen, der har fundet på, specielt i vores hjemmepleje, har man fundet på ting, som gør det nemmere at være ældre, hvor man med nogle redskaber kan hjælpe sig selv mere, end hvor man tidligere får brug for hænder, kan man klare det selv nu. Og det er for mange jo en glæde at kunne det selv, frem for man skal have hjælp udefra. Så der har hjemmeplejen præsteret nye ting, som man siger, hold op, det var da rigtig, rigtig smart det her. Og det er dejligt at opleve, at det sådan opstår midt i tid, hvor man ellers tit går og snakker om ting, der går dårligere. Så kan man altså her skabe nogle ting, som giver besparelser, men samtidig giver et bedre liv. Og det er jo altid skønt at kunne opdage. Noget, som der også er sket sidste år, det er, at der kom faktisk en hel del politikker. Der kom en ny frivillig politik, idrætspolitik, kommunikationspolitik. Og så kom der jo også en medborgerpolitik. Og vi havde medborgeråret sidste år. Hvordan gik det, synes du? Medborgerpolitikken var jo sådan en ændring i at gå fra en integrationspolitik til at gå til en politik, der gælder alle byens borgere, altså for alle vores medborgere. Vi er medborgere i den samme by, og det er sådan set ligegyldigt, hvor vi måtte være født, eller vores bedsteforældre, der er født henne i Danmark eller i verden, så er vi borgere i Ishøj, og vi er medborgere her. Så det handler om at tale om os i Ishøj nu, og ikke om dem og os. Og det var en god start, vi fik i 2012. Men der er jo lang vej til, at det bliver en naturlig ting for os alle sammen at håndtere vores begrebsverden sådan. Og man er jo tit oppe imod også. Medierne taler jo tit om dem og os. Og så er det svært at blive ved med kun at sige os for om os her i Ishøj. Men det er det, der er hele målet. Det er, at vi er borgere i Ishøj. Det skal vi som kommune støtte op omkring, at det bliver et rigtig godt sted at være for alle verdens nationaliteter. Vi er 80 nationaliteter i en lille by som Ishøj. Og det er jo en kvalitet, som ikke mange kan ruse sig af, og det skal vi formå at gøre til noget, som folk også oplever som en kvalitet, og ikke som noget, man er bekymret over. Altså, det synes jeg, vi kommer godt i gang med, men der er da mange skridt at tage nu, før vi er helt i mål med det. Det er en politik, som sådan bliver en paraply for alle vores andre politikker, en holdningsting til, at vi ser os som os, og det skal vi holde fanen højt på, også i 13. Og 14. Nu har der jo været nogle forskellige arrangementer, hvor man jo også har gjort opmærksom på medborgerpolitikken og gjort den synlig osv. Men hvad kunne være en af de næste skridt på vejen for, at man ikke ligesom glemte den, at den bare lå et eller andet sted i en bunke? Den må aldrig blive et papir på en reol, fordi der
der står meget på den reol, som måske også burde kigges på. Men medborgerpolitikken virker jo kun, når medborgerne bruger den og tager den til sig. Og det handler om, at vi skal få den kendt i vores foreningsverden, i vores grundejerforeninger, boligorganisationer osv. osv. Så når vi tænker i arrangementer, så tænker vi i, at der, altså, det skal være et arrangement, som rammer så mange som overhovedet muligt. Sådan så at det ikke er et arrangement, der går specifikt til en lille gruppe, men skal den være, der skal være til glæde for så mange som muligt af de forskellige artede interesser, som borgerne nu har. Og det kan godt være, at det ikke er det enkelte arrangement, der er det. Så skal viften arrangementer dække ind, at vi får mulighed for, at alle kan opleve byens tilbud. Nu har du også, det er jo et projekt, som er altså på forkant i forhold til andre kommuner. Altså det her med, at der er måske nogen, der stadigvæk har en integrationspolitik, og nu har man fået en medborgerpolitik. Er det svært at gøre konkret, når det er så nyt? Det er helt sikkert svært at gøre sådan noget mere holdningsnået konkret, fordi det er noget, der skal ske ind i vores allesammens hoveder. Og det er svært at gøre det til en aktivitet. Det handler om at få aktiviteterne til at præge os i en retning, og til at i det hele taget bare være sammen, os i Ishøj, sådan så vi oplever hinanden. Altså, der er nogle af vores medarbejdere tit har sagt, at integration opstår først den dag, hvor vi er sammen. Det er ikke noget, man kan skrive sig ud af, det er noget, man kan mødes og tale om, og være sammen og opleve hinandens forskelligheder, og opleve, at det bliver vi nok begge parter klogere af at dele med hinanden. Så hvordan skal din opfordring lyde i forhold til 2013 med medborgerpolitikken til borgerne derude? Jamen, vi skal kigge på hinanden med åbne øjne og se mulighederne i hinanden og ikke se begrænsningerne. Og lærer vi det, og det gælder mig selv også, så tror jeg, at medborgerpolitikken bliver en endnu flottere politik, og vi kan gå rundt og vise frem. Hvorfor var det et år, hvor der kom så mange nye politikker? For jeg nævnte jo bare et par stykker, der kom jo også digitaliseringspolitik. Altså, hvorfor lige i sidste år kom der så mange? Jeg tror også, det er en måde at lave politik på i det hele taget. Det er, at i stedet for at beskrive en række enkelte sager, så laver man en politik for et område, som så giver rammen for det. Og så i decentraliseringsånd bliver det jo så ud til de decentrale steder at bruge politikken. Så det er også byrådet, der har taget på sig at sige, at vi skaber rammer og muligheder. Og så er det op til de enkelte rundt omkring os at bruge de rammer og muligheder, som det nu giver bedst mening der, hvor man nu måtte være. Så for mange af dem var det simpelthen bare tid til fornyelse. Det var ikke, fordi der skulle forandring og omstilling til, fordi der var krise? Nej, slet ikke. Der var brug for en ramme, og en ny ramme måske, men det var ikke krisen, der drev de fleste politikere. Det var lysten til at ville noget nyt på et område. En anden ting, som der også er sket rigtig meget af, det er jo, at der er blevet bygget på livet løs i Ishøj. Og jeg går ud fra, at der jo er en klar grund til, hvorfor der bliver bygget så meget. Altså, hvorfor er det? Jamen altså, vi kan se, at vores befolkningsprognose, den går i retning af, at vi bliver en mere normal kommune set på landsplan. Altså, at vores befolkningsbredning af unge, skatteyder og ældre bliver mere normal. Det betyder så for Ishøjs vedkommende, at vi får rigtig mange flere ældre, end vi har i dag. Og vi kan samtidig se, at der bliver så af den grund færre skatteyder. Og det er jo skidt for den kommunale husholdning, at skatteyderandelen er faldende. Så derfor bygges der boliger, sådan så at vi kan få sikret, at der også er skatteyder til at sikre vores velfærd i Ishøj i årene fremover. Og det er derfor, der bygges alle de boliger i øjeblikket for at give de rammer. Er det et svært regnestykke, det her med at bevare et højt serviceniveau, som det i hvert fald fra politisk hold jo er noget, man gerne vil bevare? Altså der skal I jo selvfølgelig levere nogle resultater, som kan gøre det og tænke nyt osv. Altså kan vi fortsætte med det høje serviceniveau og den velfærd, vi har her i Ishøj? Det håber jeg da. Altså det er også det, der sigtes imod. Nu er det fordelen ved fremtiden, at det er ikke regnestykker, det er prognoser. Og det, der kendetegner prognoser, er, at det er bedste mands bedste forventning, den dag, man laver den. Og et håb om, at det går den retning. Og kursen er så at vide det, det er så kursen, og det er så det, vi tror på. Og så rette sig ind undervejs i takt med, at der opstår nogle ting. Der var ikke mange, der for 6-7 år siden troede, at vi skulle sidde med 10% arbejdsløse i Ishøj i dag. Det gør vi. Og det har ikke påvirket vores serviceniveau væsentligt. Så det er et spørgsmål om at kunne se de muligheder i det, der så er, når man er i det. Men selvfølgelig skal man jo ikke være bleg for også at kunne se, hvad vej blæser vinden i fremtiden. Derfor vil vi gå i boliger for at i hvert fald styrke skatteyderandelen. Og vi tror så, at vores prognoser i den retning gør, at vi kan bevare et flot serviceniveau. Nu har du både siddet som kommunaldirektør under et blåt regeringsflertal og et rødt flertal, som begge to faktisk kører videre med nulvækst. Er det ikke en svær opgave at køre videre med nulvækst?
Det er jo i hvert fald en udfordring, kan man sige, at sikre os, at vi med de samme penge kan både skabe fornyelse og skabe udvikling, og samtidig passe på, at der ikke forsvinder for mange ting. Men vi har jo gennem årene skåret væk steder, hvor vi synes, der ikke var behov for den aktivitet, som vi havde haft kørende i en årrække. Så det er selvfølgelig udfordrende, kan man sige, at skulle sikre, at noget skal væk for at gøre plads til noget andet. Men altså, så er det jo også sund fornuft at fjerne det, som, hvor behovet er blevet mindre. Efterspørgselen er faldet. Det gør en hver udbyder af varer. Det skal kommunerne også. Og man kan sige, at vi har så været, vores byråd har formået at lave et budget for 2013, altså i år, hvor der rent faktisk er vækst. Vi vækster med 3% i forhold til 2012, så vi er godt kørende. Uden at vi dermed får en straf fra regeringens side af? Ja, fordi når regeringen måler os, så måler de os på landsplan, kommunerne under et. Og andre kommuner har så haft negativ vækst. Og det gør så, at der er plads til lille vækst hos os. Nu fylder vi som Ishøj ikke ret meget i landsgennemsnittet, fordi vi altså kun er godt over 21.000 ud af 5,5 millioner indbyggere. Så vi fylder ikke meget, men der har været plads til, at vi kunne vækste lidt her. Det skal vi da være glade for. Hvis vi så ser fremad, fordi nu har vi jo et helt nyt år foran os, 2013. Og noget, som vi jo 2012 sluttede af med, som fyldte rigtig meget, det var jo i forhold til, at dagpengeperioden blev forkortet, og folk ryger over på kontanthjælp. Og det betyder jo også noget i Ishøj, at vi får en hel del, som ryger ud af dagpengesystemet. Og der er også tale om for eksempel seniorjob, at kommunerne skal skaffe seniorjob. Så det er jo noget af det første her i årets begyndelse, som I skal håndtere. Altså, hvad betyder det for Ishøj? Jamen, det betyder allermest for de borgere, der bliver ramt af det, fordi det er dem, der sidder der, hvor det gør for alvor ondt. Og det er klart, at derfor skal vi som kommune sikre os, at vi kan hjælpe til så godt, som det nu overhovedet er muligt. Omkring dem, der falder ud af ledighedssystemet, der er der jo lavet den her ordning med akutjob. Og hvis man sådan skal kigge på kvoten over landet, så skal vi lige så oprette 12 akutjob hen over året, og vi har allerede oprettet 6-7, så på den måde er vi godt på vej. Så der er jo cirka 7 personer, der kan være glade for det. Men der er bare rigtig mange flere, der bliver ramt af det her. Nogle af dem er så seniorer, og det er dem mellem 55 og 60 år. Og der skal vi skaffe et job til dem, der bliver ramt af ledighed, og det gør vi selvfølgelig, når de kommer. Og vi må håbe på, at vi kan skaffe et job, der også matcher det, de har af uddannelse og har taget sig til tidligere. Det er jo ikke alle typer job, vi har i den offentlige sektor, selvom vi har mange. Det må vi kigge på. Og der siger vores jobcenter, at der kan vi godt regne med at skulle møde 25 personer, der skal have sådan et jobtype. Og det forventer vi også at kunne efterleve. Det har vi sat penge af til i vores budget, så det tager vi roligt ved. Vi tror bare, at der så er en vifte af folk mere, der bliver ramt af det her. Og der er vi så i tæt dialog med vores jobcenter, som jo ligger over i Vandensbæk, om hvad kan vi gøre for at blive opmærksom på de her mennesker i så god tid, så vi kan nå at forhåbentlig at skabe dem en ordentlig forsørgelse, inden det går helt galt. Og hvor mange taler vi om i forhold til dem, som ryger fra dagpenge og over på kontanthjælp? Jamen, der er en gruppe på op mod 200, som kan blive ramt. Man ved så erfaringsmæssigt, at det er jo ikke nyt, at nogen forlår dagpengesystemet. Det er bare, at mængden vokser nu, fordi perioden er blevet forkortet. Man ved, at erfaringsmæssigt, så rigtig mange af dem får så selv skaffet sig job, når det nærmer sig. Og det er så restgruppen, som man så, det kan være det 100, vi så skal tage os af her. Og der må vi så gøre det bedste, vi evner. Men der vil være nogen, der bliver ramt af det her, og det er rigtig, rigtig tragisk for de enkelte familier. Hvor meget samarbejde er der egentlig med erhvervslivet? Nu nævnte du selv jobcentret, men mellem kommuner og erhvervsliv for at skabe nye arbejdspladser? Der er sådan nogle formelle organisationer, der her bag noget, der hedder det lokale beskæftigelsesråd. Der sidder arbejdsmarkedets parter med til bords, og der prøver man så at indrette det offentlige og det private arbejdsmarked til at kunne modtage de personer, der måtte være, men også til, at jobcentret kan uddanne de ledige til at kunne varetage de job, der ligger parat derude. Så der er en diskussion løbende omkring, hvordan man afpasser hinanden. Udfordringen lige nu er jo, at der er jo færre job, end der er hænder. Og det er klart, at så kan man jo uddanne nok så meget. Men det er så det, man siger nu. Vi vil i hvert fald uddanne ved at være parat den dag, hvor kurven knækker. Og det må vi så håbe på, at det kan blive forholdsvis snart. Fordi der er mange, der er alt for mange, der er berørt af ledighed, særligt i Ishøj. Vi har faktisk landsrekorden i ledighedsprocent. Er det sådan, så vi historisk set kan se tilbage på, hvor der tidligere har været kriser, at hvis folk de så får en uddannelse, så skal det også nok hjælpe, når så kurven den knækker?
Nej, men vi ved, at folk uden uddannelse er dem, der kommer sidst i arbejde. Så på den måde ved vi, at uddannelse giver altid bedre plads på arbejdsmarkedet end folk, der er uuddannet. Og bare det kan man sige, at være i gang med et uddannelse eller være i gang med et jobtræningsforløb, gør jo, at man i hvert fald er i træning til at kunne gå på arbejde. Og den øvelse gør, at man i hvert fald er parat til at træde til den dag, hvor jobbet kommer. Jeg glemmer at sige før omkring det, vi sætter i gang, der kommer også der en masse unge ledige, som jo også er berørlige. Der prøver vi at skabe nogle praktikpladser, for at unge på kontanthjælp kan komme ud og snuse til arbejdsmarkedet i en kortere periode. Inden de så kan vælge uddannelse, så kan man altså prøve en jobtype. Vil jeg gerne være pædagog, kunne tænke mig med børn. Det kunne være rart at være i en børnehave, før man går på pædagogseminaret. Så nogle praktikpladser opretter vi også her fra dette årsskifte. Fra kommunens side, ja. Der har jo været omkring det her, hvis vi går tilbage til seniorjob, der er det jo sådan, at man skal ansætte en i ordinær stilling. Og det vil jo sige, at det kan synes lidt paradoxalt, det er selvfølgelig rigtig godt for den, der skal i seniorjob og få et tilbud, men paradoxale tider, hvor man jo rent faktisk de sidste par år har fyret folk i Ishøj Kommune. Og der har også for andre kommuner jo været udmeldinger omkring, at altså også i forhold til KL og regeringen, at det er en svær opgave. Så hvad gør man? Fordi I kan jo ikke bare fyre nogle fastansatte for at give plads til seniorjob. Principielt må man det gerne, men det er selvfølgelig en rigtig skidt øvelse, fordi det hjælper ikke nogen på totalen, kan man sige. Vi har valgt i Ishøj at sætte penge af ekstraordinært til seniorjobbene, så der er råd til at have seniorerne inde som ekstra hænder. Men det er klart, at det er jo svært at regnestykke at kunne dokumentere, at der ikke er nogen, der har mistet job, fordi der er kommet ekstraordinære hænder ind. Vi fortæller historien, og det er vores holdning, at vi vil ikke fyre folk for at ansætte seniorer. Men når så man er i gang, og seniorerne kan være her i rigtig mange år, så kan det være svært at fastholde dokumentationen på, at det stadig er en ekstraordinær aktivitet, senioren går og laver, når det også kan være meningsfyldt. Men målet er, at det er ekstraordinære hænder, vi har inde i vores organisation. Lige så vel som de her unge snuser, vi har, snuspraktikanterne og løntilskudspersoner, vi har gående. Alt sammen skal være ekstraordinære hænder, som tager sig noget ekstraordinært og leverer en ekstra kvalitet, ud over den basiskvalitet, vi skal levere efter budgettet. Så det skal være ekstra hænder. Så du tror, det skal løse sig? Her i Ishøj i hvert fald? Det er fortrystningsfuldt ved. Altså det, vi har haft ledige i Ishøj i historisk set rigtig mange gange, og har kunnet løse det her før, så det kan vi også i fremtiden. Så er der jo også, nu havde jeg snakket, været inde på, at der var medborgere over sidste år, men byrådet havde jo allerede besluttet, at der er et nyt tema for 2013 i forhold til det sunde liv. Ja. Hvorfor er det nødvendigt med den profil for det kommende år? Jamen, sundhed er jo altid et godt tema for os alle sammen at tænke, og den enkelte menneske vil jo meget gerne være sund. Og vi kan se på Ishøj Kommunes sundhedsprofil, at vi ligger med en del livsstilssygdomme, som det kan være rigtig fornuftigt, at den enkelte slipper af med, eller måske en færre form. Og vi som virksomhed, altså som kommune, også dermed sparer penge på at skulle betale for behandling af de her sygdomme. Så der er sådan en win-win-situation i, at vi som personer bliver mindre syge, mere helbredte og mere raske. Og for pengekassen er det sund logik at lade være at bruge penge på at helbrede os, hellere på at forebygge mod sygdomme. Og så kan det jo være mange ting, det kan være, at man går en tur, man løber en tur. Det kan også være, hvordan man indretter boligområder osv. Altså, er der noget allerede på nuværende tidspunkt, noget specifikt, som vi så vil komme til at gøre i Ishøj Kommune? Altså, vi er i et projekt sammen med Albertslund Kommune, hvor vi prøver at kigge på, at man kan udvikle, hvordan kan man skabe muligheder for, at det at leve sundt bliver en del af hverdagen. Og det handler lidt om, at gangstierne skal måske have nogle steder, hvor man lige kan hænge sig i en bjælke og bøje armene, eller det er sjovt at løbe hen ad en bane, eller der skal være noget, man kan hoppe hen over. Man kan gøre mange ting på vores offentlige stier i boligområderne. Det handler også om selvfølgelig at give mulighed for rygestopkurser. Der er en vifte af ting, man kan tage fat på, så det, sundhed er mere end bare det at spise vitaminpiller. Det er også, hvordan vi i det hele taget lever hele vores liv. Og der kan vi som kommune jo inspirere, og så kan vi håbe på, at vores borgere tager det til sig som en positiv ting. Noget, som jo også er en stor ting for selvfølgelig først og fremmest politikere, men også for kommunens borgere og for kommunen, det er jo, at det er kommunalvalg i november. Ja. Så der skal vælges et nyt byråd.
Hvis du skal slå et slag for det lokale demokrati, hvad vil du så sige er særligt vigtigt i forhold til, at det nu er kommunalvalget? Ja, det vigtige er, at stemmeprocenten bliver høj. Altså, vi har desværre set i de seneste gange, der har været byrådsvalg, at stemmeprocenten har været lav, for lav endda. Og det vil sige, at det bliver så kun dem, der stemmer, der bestemmer, hvem der sidder i byrådsalen. Sådan er det jo. Og det er jo ikke sådan, at det tegner hele byens sammensætning af borgere. Så hvis man har brug for at få sin stemme hørt lokalt politisk, så er det vigtigt, at man den 19. november drager over på vores valgsted og sætter et kryds på et af partierne, der måtte stille op og få bidraget til, at byrådet får den sammensætning, som byens befolkning totalt set gerne vil have, den har. Så det er altså det sådan administrative synspunkt i det her, det er, at stemmeprocenten skal hæves. Er der nogle særlige tiltag, I vil tage i forhold til, at det bliver højnet? Altså, hvad kan man gøre egentlig som kommune i den? Ja, man kan begynde at fortælle historien omkring, hvad vil det sige at være et byråd? Hvad er det, for man har indflydelse på? Hvad bidrager man til? Og det er jo rigtig, rigtig store ting i en by. Det er jo alt fra, altså, ja, budgettet er rammen, kan man sige. Men det handler om, hvordan vi indretter vores skolevæsen, vores daginstitutioner, vores plejehjem, sundhedspolitikken. Altså, hvad er det, vi vil tage os til som by? Og det sidder byrådet jo og diskuterer og bliver enige om nogle forskellige retninger på. Og den retning giver jo så byens kurs. Og synes man, at en egen mening skal med i det, jamen, så må man sætte et kryds, eller selv stille op på den sags skyld, og sørge for, at det så bliver hørt og bliver en del af den samlede beslutning. Hvis vi som sådan her til sidst taler lidt om, hvad der kunne være af udfordringer i det kommende år, altså det kan alt efter, hvad du mener det er, om det er økonomi eller hvad, hvad er det så, du sådan tænker, det bliver den store opgave? Og den store opgave bliver at passe på de her mennesker, der mister forsørgelse. Det er der, hvor vi har. Der er mange, der sidder i risikogruppen, og det er rigtig skidt for de mennesker. Og der har vi som kommune en udfordring i at sikre os, at det bliver så smertefrit, som det nu kan blive. Og så det er vores i mit hoved største udfordring her i det nye år. Og er der nogen andre nye politikker på vej, som I allerede nu arbejder på, nu når vi har været igennem et år, hvor der var så mange? Jamen, vi har en kommunikationspolitik, den bliver vedtaget formentlig da, på, i hvert fald i byrådssalen på tirsdag. Og det er jo helt budskab på, hvordan kommunikerer vi vores virksomhed? Hvad er det for en by, vi er i? Hvad er det for en organisation, vi arbejder i? Så det er den mest nye, vi sidder med lige i øjeblikket. Ellers kan jeg ikke lige komme i tanke om nogen, som lige er på skrivebordet i øjeblikket, men de opstår jo i takt med, at byrådet, byens borgere, synes, der er noget, vi bør give en vinkel. Så bliver der produceret en politik her i byrådssalen. Og så igen jo også har lidt, hvor der lidt er indover i forhold til det her med digitaliseringen. Altså, vi startede op på noget selvbetjening, og borgerne skal ligesom igennem den her omstillingsproces. Borgerservice vil ændre sig osv. Altså, hvad er det, hvordan går det, og hvordan kan man forvente, at det vil fortsætte? Vi har kun set den første fli af, hvad vej det går. Altså, det målet er, at vi, ligesom man gør i bankerne og i skat, skal kunne betjene sig selv. Vi skal lære af supermarkederne, som de gjorde det for rigtig mange år siden, at selvbetjening er det bedste, der findes. Det skal vi som kommuner kunne levere varen til. Og det positive er jo så, at byens borgere kan jo så gøre de ting, de har brug for i forhold til det offentlige, når det passer borgeren, og ikke når det passer os at holde åbent. Og det er klart, der ligger en kæmpe udfordring i at udvikle systemerne, så de er bruger- og borgervenlige, men også at så få lært vores borgere, at nogen skal lære at trykke på knapperne, og nogen skal lære, at hvad er det, vi taler om, når vi taler om forskellige offentlige begreber. Det skal vi formå at oversætte, så vores borgere forstår, hvad det er, vi ønsker dem, at de skal give os svar på. Er der nogen grænser i forhold til, hvor langt den her digitalisering skal gå? Fordi der er jo også noget socialt i at gå op og møde et menneske op på borgerservice, eller møde en i banken, hvis man for eksempel bor alene, eller er blevet ældre osv. Altså, er det også nogle sider, I tænker på i forbindelse med den her digitalisering? Ja, nu, digitaliseringen, vi lægger os op af den fælles offentlige digitaliseringsstrategi, som har udvalgt nogle af 30 punkter, som er dem, vi skal gøre selvbetjente i første omgang. Og det er alle sammen temaer, som kan være meget maskinbearbejdet, og som er enkle, forholdsvis i hvert fald enkle, at tage sig til hjemmefra. Der, hvor det handler meget mere om personlige forhold, der vil stadig være brug for at gå op og tale med en sagsbehandler i kommunen, og det skal vi selvfølgelig stadigvæk kunne levere til dem, der har brug for det. Der er også nogen, som aldrig vil kunne lære at betjene sig selv. Dem skal vi også være til rådighed for, eller forsikre sig, at nogen kan hjælpe dem med det.
Og så det er ikke sådan, at det bliver alle går på selvbetjening. Det er, vi rigtig mange vil gøre det af egen interesse. Og vi skal give et skub til, at måske interessen breder sig. Men så vil der være nogen tilbage, som har brug for kommunen, og så er vi her stadigvæk. Og i forbindelse med frivillige område, håber I så også på, at der vil ske noget udvikling der i forhold til den sociale side? Det sker allerede. Der er rigtig mange frivillige, der stiller sig beredskabsvillige op og giver en hånd med, hvor nogen har brug for hjælp en eller anden arten. Der er masser af foreninger, der allerede nu kører kurser i PC-brug og i digitalisering. Og der er masser, der går rundt og har besøgsvenner og tager sig af dem, der har brug for det. Så de frivillige er allerede rigtig godt på vej og giver en stor hånd med her. Det kunne vi ikke være foruden. Og I så er netop kendt for jo at have mange frivillige kræfter og foreninger osv. Og der er også et frivilligt center på tegnebrættet, i hvert fald man arbejder lidt på. Altså, hvad kunne der ligge i det? Jamen, det er sådan at prøve at skabe et center for de frivillige og drevet af frivillige kræfter, men hvor de frivillige også kan udvikle erfaringer med hinanden og inspirere hinanden til at drive forening, til at være kasserer eller hvad det nu kan være. Hvordan er det at være frivillig i Ishøj? Det kan man så mødes om og diskutere i sådan et center og blive endnu klogere og smartere og lære hinanden, sådan så det frivillige liv får et fælles sted at starte, men også kan udvikle sig fra og kan inspirere hinanden. Er det også et sted, I håber, at medborgerskabet og medborgerpolitikken måske kan være en hjælpende hånd til at... Det kunne sagtens tænkes. Altså, der hvor mennesker mødes, der møder man jo medborgere, og så er man jo sammen om noget. Og når man er det, så bliver man altid klogere. Anders Hvid, jeg vil gerne sige endnu en gang godt nytår til dig, og så også ønsker dig et rigtig godt arbejdsår på kommunens vegne, når du skal arbejde for det. Godt nytår. Tak i lige måde.